Gør mig ikke meget bedre. Det er den tone, der sidder, der kan dig til venstre. Nå. Nej, det er mig ikke meget bedre end det her, du havde før. Pladsen der. Det kukker tak til den der øl i hånden. Jeg kan ikke forstå, at du var her. Hvad hedder det? Det skulle være en sikker sejr, det der. Hvad var der? Hvad skete der? Jamen, da jeg drejede til højre, ikke synes, det er bagved herfra, så sagde det bare kørt fra venstre bagdæk. Og så kunne den bare ikke komme til højre lige pludselig, så jeg brugte bare ikke barrieren, fordi den havde ikke kørt sådan de fem omgange inden, jeg havde kørt. Og så kom Jack lige pludselig, fordi jeg havde været i slutningen i løbet. Så var den bare lort lige pludselig. Jeg aner ikke, hvad der er sket. Det sagde bare klubben, inden jeg kørte i barrieren.